Vi har ingen påskage her på samme Airwise, men vi har nogle 3 kubikmeter fronttank klar til levering netop nu. Den her som standard har jo altid vejlys, høj og lav lys, positionslys. Derudover er den udstyret med 4x4000 lumen arbejdslys. Den har et lille transporttræk, så at, hvis man skulle sidde fast, må man trække op til 3 tons, så man skal ikke hænge helt på rammen. Alle tanker er som standard inspektionslem, så man kan komme ind i tanken og gøre den ren, fjerne fremmelæmer, hvis man får sådan nogen ind, der har bundfældet sig derinde. Derudover har den her også som ekstra udstyr kamera på i begge sider, og så sidder der en stor skærm i traktoren, der er todelt, så man kan se ud, når man skal ud fra nogle indkørsler, hvor der er dårlige udsigtsforhold. Liftbeslag er der flere modeller i forskellige længder, så man kan få den så tæt på traktoren som muligt, grund af vægten på foraksen. Områdersystem er også ekstraudstyr, som har på den her, sådan at man har mulighed for områder, hvis man kører med noget gynde, der har tendens til at bundfælde. Der er en overløbsslange, luftslange, man siger, altså, når der fylder tanken, skal der selvfølgelig noget luft ud af den. Og det kommer ud af den her 4-tommer slange, og der er en bolt, der går op og lukker, når tanken er fyldt. På afgangssiden er der kommet en ny version her, hvor vi har afgang i 2 retninger, både en vandret og en nede nu, så man har flere muligheder afhængig af de forskellige frontlifte på diverse traktorer. På afløbspumpen der har vi monteret et mellemstykke imellem oliemotoren og gyllepumpen for at sikre, at hvis der skulle gå en pakdåse i gyllepumpen, at man ikke får blandet gylle ind i hydraulikolien og dermed gylle over traktorens transmission. Der er niveauviser, så man altid kan følge med i, hvor meget man har i tanken. Og til sidst så er der beslag her, når man kobler tanken fra, hvor man kan hænge slangerne op i strømstikker det. Deslige, så det ikke hænger hen i jorden. Og derudover så vil jeg ønske alle sammen en god arbejdspåske.